Æbletartatang, eller æbletærte, om du vil. Den er super nem at lave, og den smager rigtig, rigtig godt. Hvad det er for nogle æbler, man skal vælge, der er det godt at bruge sådan nogle store madæbler. Så det er bare at servere den, som den er, eller lige med en kugle vaniljeis til. Det bliver ikke bedre.